1660-17 tror vi kalder vi barokken. Tiden var præget af forgængelighed og dualisme, vulgær pompøs fremstilling af kroppen og vild udsmykning af arkitekturen. Livet er som et teater og iscenesat. Det jordiske liv er tomt og længselsfuldt, for det er kun i himlen livet ikke er mat, der forløses kun den rene harmoni. Det beskriver Kingo lige som i digtet hedder verden kær himmel. Det siger, hvad skal, også verden er tom, medmindre man ser den gennem guddommeligt lys. Vanitas-motiver var en typisk ting. Husk, du skal dø, var den motto. Kan briste som en sæbeboble med en nålesting, for livet er forfængeligt forgængeligt. Meningen med livet blev til med tanken om døden i baghovedet. Afspejlet af kunstens tankespil med narcissismen i blodet. Enevældens pompøse propaganda med den tom forgængelighed i hånden. Skaber barokkens skrøbelige livssyn, som bindes af fristelsers bånd. Pludselig havde Luther fået overhånd. Den katolske kirke ville generobre magt. Til inkvisitionen katolikkerne knyttede bånd og var i samarbejde med diverse myndigheder. Barokker var specielle mennesker. Detaljer både store og små. På husvægge lærrede sågar på kroppen. Det var grænseløst mange detaljer, der kom på. Overdådigt sprang bygninger ud fra midten. Med fremtrædende tilbagetrukne søjler, linjer, mure. De kunne dog stadig lide symmetri. I barokken var det hele, man turde. Som arkitekturen var malerier fuld af liv. Dramatiske, dynamiske, følelsesladede farverige. De iscenesatte både overklassen, pomp og pragt og forherligede kirken og det guddommelige. Forfængelighed, forgængelighed. Det passer jo meget godt med i dag. De unge, de vil udstråle selvsikkerhed. Der pølles, der spejles, og folk forventer ske. Komik og satire, stand-up og sjov. Der bliver grinet af de kendte på scenen. Også i dag er der både grin og gård i iscenesættelsen af verden. For postmodernisme og barok, narcissismen i personligheden gælder. Vi stræber efter pommer og pragt, det ikke nok. Dødeligheden vi aldrig glemmer. Husk at du skal dø! Husk at du skal dø! Husk at du skal dø!